Som ældre, 4 nej tak til dine voksne børn er din bedste sikkerhed. Velkommen, kære seere, til 1000 vise tanker. Det er så dejligt, I er med i dag. Pensionisttilværelsen. For mange af os lyder det som en gylden mulighed for at omfange livsglæden fuldt ud, ikke sandt? I vores unge dage knoklede vi for at skabe et godt liv, for at sikre, at vi havde det godt og var lykkelige, når vi nåede den 3. alder. Så hvorfor ikke gribe den chance og aktivt vælge en livsstil, der passer til os selv, og samtidig pleje både vores fysiske og mentale sundhed? Livet i de resterende år skal formes af os, af vores egne ønsker og drømme, ikke af andres forventninger. Det er vores tid nu. Men udover alt det, er der én ting, der er lige så vigtig. At pleje vores relationer, især til vores børn. For selvom vi elsker dem højt, kan for meget nærhed uden grænser desværre føre til konflikter, der kan tynge familieatmosfæren. Når vores børn er voksne, kræver det en særlig visdom fra os forældre at bevare et stærkt og lykkeligt forhold, frit for unødvendige gnidninger. Hvis vi vil undgå at blive en byrde for vores børn, er der faktisk 4 ting, vi bør sige nej tak til. Bliv hængende til slutningen af videoen. Der er mange overraskelser og dybe indsigter, som vil hjælpe os alle med at navigere i denne vigtige fase af livet. Lad os sammen hos 1000 vise tanker dykke ned i det her emne og lære mere. For det første, undlad at spørge for meget. Mine kære, undlad at spørge er en utrolig vigtig rettesnor, hvis vi ønsker at bevare harmonien med vores børn. Det handler om, at vi ikke bør bore for dybt, spørge for detaljeret og minutiøst ind til deres liv, arbejde eller private anliggender. Ved at opretholde en passende afstand og udvise respekt, opbygger vi tillid og sikrer uafhængighed for begge parter. Det er en barsk sandhed, men nogle gange kan vores forældres kærlige intentioner og velmente spørgsmål misforstås af vores børn som indblanding eller endda irritation. Derfor er det essentielt, at vi respekterer vores børns ønsker og giver dem den frihed og det privatliv, de har brug for. Lad os opmuntre og støtte dem, snarere end at udspørge eller dømme. Dette vil ikke blot bevare en fredfyldt atmosfære i familien, men også hjælpe vores børn med at vokse sig mere selvsikre og selvstændige. Nedenfor er en rørende beretning fra en af vores seere, Marie Madsen, der delte sin historie med 1000 vise tanker om, hvordan hendes svigerforældre greb alt for dybt ind i hendes liv. Jeg er 27 år, min mand er 8 år ældre, og vi har kun været gift i nogle få måneder. Vores liv som ægtefolk ville nok have været fyldt med glæde, hvis det ikke var for mine svigerforældres alt for dybe indblanding. Vi bor i byen, mens de bor ude på landet. Efter de gik på pension og fik masser af fritid, har de konstant forsøgt at kontrollere vores liv. Det startede med, at de forlangte, at vi skulle ringe hjem og spørge til dem ofte. Selvom vi har travlt med arbejde, og samtalerne altid kredsede om det samme, hvordan vi har det og hvad vi spiser, alligevel ringede vi trofast hver uge. Hvis vi glemte det, ringede de selv og bebrejdede os for ikke at vise dem nok omsorg. Min svigerfar er meget dominerende, så hver gang han ringede, føltes det som et forhør. Hvor er du? Hvad laver du? Laver du mad hjemme, eller er I ude? Min mand er vant til den måde at leve på, så han svarede altid helt roligt. Men jeg følte mig ærligt talt utrolig utilpas. Min mand rejser ofte i forbindelse med arbejde og er kun hjemme sjældent. Vi er jo også lige blevet gift for få måneder siden, så vi har endnu ikke børn. Alligevel har mine svigerforældre adskillige gange mindet os om at opsøge læge tidligt for at få tjekket vores fertilitet. Min mand arbejder på et projekt, og hans spisevaner er ikke de bedste, så hans helbred lider. Han har nu mavekatarr og bærer hepatitis B-virus. Han bad mig om at blive vaccineret og bruge prævention i 3 måneder. Han vidste, at hans forældre var utålmodige efter børnebørn, så han ringede og informerede dem for at undgå for mange spørgsmål, men min svigermor virkede bestemt ikke tilfreds. Derefter fulgte en række dage, hvor mine svigerforældre belærte mig om diverse husholdningsopgaver og opretholdelsen af familietraditioner i vores eget hjem. Jeg har altid gjort alt pligtskyldigt, holdt huset rent og ryddeligt og sørget for, at alt var i den skønneste orden.
Men hver gang jeg mødte min svigerfar, eller han ringede, spurgte han igen og igen, om jeg nu huskede at udføre min pligt med at holde hjemmet på en bestemt måde, som om jeg var en glemsom teenage. Han mindede mig indtrængende om, at jeg skulle huske det. Først svarede jeg mildt, men efter utallige gentagelser af de samme spørgsmål fra min svigerfar, følte jeg mig irriteret og sagde bestemt til ham: Far, du behøver ikke at minde mig om det mere. Jeg husker det altid og gør det fuldt ud. Jeg troede, han havde forstået det, men samme aften ringede min mand, og min svigerfar havde bedt ham om at minde mig om det, hvilket fik mig til at føle mig fuldstændig mistroet. Sidste weekend tog vi ud og hyggede os, og mine svigerforældre fandt ud af det. Straks dagen efter ringede de til mig for at belære mig. Du skal passe på din mand, købe ind og lave mad derhjemme. Du skal ikke være ude. I weekenden skal du benytte lejligheden til at gøre rent. Jeg har aldrig forsømt disse pligter. Vores hjem er altid pænt og rent. Desuden er det et ansvar, vi deler som ægtefæller, men mine svigerforældre antager bare, at det er mit alene at stå for det hele. Vi arbejder hele ugen, og at få sådan en skildeballe for at have en enkelt aften ude, gjorde mig virkelig udmattet og frustreret. Derefter fortsatte mine svigerforældre med det samme refræn af spørgsmål, formandinger og bebrejdelser som nævnt ovenfor, i det de fortalte min mand, at han skulle minde sin kone om det ene og det andet. Jeg føler, at mit privatliv er alt for indskrænket. Min mand ved det godt, forstår situationen og deler også huslige pligter med mig, men han tør bare ikke bestemt sige til sine forældre: Vi er voksne og har vores eget liv, I skal ikke blande jer så meget. Hver gang siger han: Sådan er mine forældre bare. Det nytter ikke noget at sige dem imod, det gør dem bare kede af det. Jeg føler mig i øjeblikket meget stresset og udmattet. Min mand tør ikke stå op for vores egne holdninger. Mange gange tænker jeg, at jeg slet ikke ønsker at fortsætte dette ægteskab. Jeg håber, I kan give mig nogle råd. For det andet, del ikke din formue for tidligt. Mine kære venner, når I når livets sidste dage, er I nødt til at lære at give jer selv en bagdør, et sikkerhedsnet. Jeres formue er et vigtigt redskab, der sikrer jer en værdig alderdom. Ældre bør absolut ikke overdrage deres ejendom til deres børn, før de er gået bort. Hvis man gør det, især i familier med mange børn, vil de ældre ofte sige: Tænk på dig selv først. Hvis du kun bekymrer dig om børnene, ender du uden en eneste krone. Min mand gik bort for 2 år siden. Efter hans død opfordrede mine børn mig til at flytte ind hos min ældste søn. De var bange for, at jeg ville blive ensom og deprimeret alene. Jeg tøvede længe med at give mit samtykke, men så løb min søn ind i alvorlige forretningsproblemer og skyldte en stor sum penge væk. Han og hans kone skændtes konstant om pengene. På det tidspunkt skulle vores område ryddes for et vejudvidelsesprojekt, og vores hus, der lå i en lille sidegade, kom nu til at ligge ud til hovedgaden. Ejendommens værdi skød i vejret. Jeg fik et tilbud om at sælge huset og sagde ja med det samme. Jeg fik 5 millioner kroner for huset. Jeg delte det op og gav 2 millioner til hvert barn og beholdt selv 1 million, som jeg satte ind på en opsparingskonto til min alderdom. Derefter flyttede jeg ind hos min ældste søn. I starten var alt godt. Vores daglige liv og forholdet mellem mor og søn var harmonisk. Men langsomt blev vores forhold værre og værre. Min søn havde gæld på 2 millioner kroner til banken, men hans gæld til private kreditorer var stadig over 1 million kroner. Min svigerdatter spurgte så venligt, om hun måtte låne resten af mine opsparede penge, og lovede at betale det hele tilbage inden 2 år. Jeg havde gemt de penge til, når jeg blev syg eller gammel, så jeg ikke skulle være afhængig af mine børn, så jeg tøvede meget. I dage, hvor hun spurgte om lånet, opførte min svigerdatter sig meget omsorgsfuldt og plejede mig med stor hengivenhed. Hvert måltid blev bragt op til mit værelse, og der var altid lækker mad og friske frugter. Men da jeg gik med til at låne hende penge, men kun halvdelen, viste min svigerdatter tydeligt sin utilfredshed og anklagede mig for at være nærig. Jeg var så ked af min svigerdatters ord og betroede mig til min søn. Men min søn gav mig ikke et eneste trøstende ord. I stedet skældte han mig ud. Du har sikkert gjort noget forfærdeligt, siden min kone siger sådan. Nu gør dine klager mig bare endnu mere træt.
Mit arbejde er allerede så kaotisk. Jeg så min søn forsvare din kone og måtte tie stille og bære sorgen alene. Min datter boede langt væk og havde travlt med sine 3 børn, så jeg ønskede heller ikke, at hun skulle bekymre sig nu. Jeg havde stadig over 500.000 kroner på min opsparingskonto. Jeg følte, at livet med mine børn ofte var klaustrofobisk og ubehageligt, så jeg besluttede at finde et plejehjem af god kvalitet, hvor jeg kunne tilbringe mine sidste år. Gennem en bekendt fandt jeg et plejehjem, der passede perfekt til mine ønsker. Jeg holdt et familiemøde for at diskutere det med mine børn, men de protesterede. Børnene sagde, at jeg gjorde dem til skamme, og at familie og venner ville kalde dem utilbørlige, hvis de fandt ud af det. Forholdet mellem svigermor og svigerdatter blev værre dag for dag. De daglige sammenstød betød, at vi ikke kunne finde et fælles sprog. Jeg var meget ked af det og købte mine egne ting for at lave mad til mig selv. Min søns gældssituation blev mere og mere fortvivlet. Kreditorerne kom og ringede på døren hele dagen. Min søn var udmattet, holdt op med at spise og drak kun. Han lå bare og røg. Jeg syntes synd for min søn og hævede alle mine resterende penge for at hjælpe ham med at betale gælden. Takket være det blev min søn mindre presset og fik tid til at genopbygge sin forretning. Han sørgede for min mad, men der var ingen penge til udgifter til begravelser, bryllupper eller aktiviteter i ældreklubben. Jeg sagde til min søn, jeg havde 1 million kroner i starten. Jeg lånte dig 500.000, og den anden 500.000, jeg betalte din gæld med for nylig, anser jeg for at være en gave. Nu skal du give mig et par 1000 kroner om måneden, så jeg har noget at leve for, da jeg ingen pension har. Jeg havde aldrig forventet, at min søn ville råbe ad mig. Du er gammel, hvad skal du dog bruge penge til? Du spiser og sover bare herhjemme og skaber besvær. Du er afhængig af mig og min kone, så du skal ikke stille krav. Den 500.000, du lånte mig, betaler jeg dig tilbage, når jeg har dem. Jeg blev helt lamslået af at høre min søn sige det. Fra at have penge og ejendom blev jeg, fordi jeg elskede mine børn, efterladt helt uden penge og stemplet som en snylter, mine kære venner. Kloge mennesker overdrager først deres formue til deres børn allerførst, når de er tæt på livets ende. Dette forhindrer ikke kun risikoen for, at børnene misbruger formuen, men sikrer dig også, at du har råd til at betale for ældrepleje, hvis dine børn ikke respekterer dig. Kun når ældre bevarer kontrollen over deres formue, vil børnene vise dem respekt. Især i familier med mange børn vil de ældre ofte sige, tænk på dig selv først. Hvis du kun bekymrer dig om børnene, ender du uden en eneste krone. For det tredje, forvent ikke noget. I år fyldte fru Vera 70. Selvom hun var i 70'erne, troede mange, at hun var tættere på 80 på grund af hendes tynde og skrøbelige udseende. En gang boede hun hos sin yngste søn, hvor hun hjalp til i huset og passede børnebørnene. Men da hun ikke kom godt ud af det med sønnen, besluttede hun efter 3 år at flytte tilbage til det gamle hus, hvor hun og hendes mand havde boet. I starten prøvede børnene at tale hende fra det. De var bekymrede for, at deres gamle mor skulle bo alene og ikke have nogen til at tage sig af hende, hvis hun blev syg. Hun havde selv frygtet det samme. Men man kan ikke blive ved med at være bange. Som ældre kan man opleve lidt af hvert, og ingen kan forudsige fremtiden. Hvis der skulle ske hende noget, ville hun ikke bebrejde nogen. Før i tiden var fruen og hendes mand så stolte af deres 3 sønner og 1 datter. De gav børnene rigeligt med penge til at starte forretninger og passede godt på dem på alle måder. Så snart et barn nævnte noget, ville hun bruge al sin energi på at sørge for det. Datteren blev måske forbigået en smule, men da hun giftede sig, gav hun hende en stor medgift som kompensation. Alt håb var placeret hos de 3 sønner. Men fruen var ikke heldig. Den ældste søn giftede sig, havde forretningsmæssige tab og blev derefter skilt. Af medlidenhed med sin søn gav hun ham alle sine små opsparinger til at drive forretning og betale gæld. Men gamle vaner var svære at bryde. Pengene kom aldrig tilbage, og han fik endda mere gæld. Senere startede han forfra som arbejder med en løn, der lige akkurat var nok til at overleve. Mange gange spurgte sønnen hende, om hun ville låne penge for ham, men hun var magtesløs.
Den anden søn tabte ikke penge på forretninger, men derimod på spil. Dengang, da hun så sin søn kæmpe med at låne penge overalt for at betale sin gæld, solgte hun sin lille have for at hjælpe ham. De andre børn var meget jaloux, men turde ikke sige noget. Da hendes mand døde, valgte hun at bo hos den yngste søn, da han var den bedst stillede, og han boede på den jord, som hun og hendes mand havde efterladt. Hun overførte også jorden til ham, så de andre børn ikke ville bære nag over, at hun havde solgt jorden og brugt opsparingen til at hjælpe hans 2 ældre brødre. Da hun gik på pension, troede hun, at hun ville få en rolig alderdom, men hun måtte løbe fra hus til hus for at passe børnebørnene. Hos den yngste søn gjorde hun rent, passede børnebørnene og kørte dem i skole, ligesom en hushjælp. Siden hun flyttede ud på egen hånd, fandt hun livet meget mere frit og uafhængigt. Hun dyrkede grøntsager, holdt høns og brugte sin egen have til at forsørge sig selv. Børn og børnebørn kom på besøg, når de havde tid. Man skulle tro, at hendes alderdom ville blive rolig derfra. Men hun modtog konstant opkald fra sine børn, der bad om at låne penge. Hvis hun lånte til en, blev en anden jaloux. Hun sagde, hun lånte dem ud til børnene, men hun fik aldrig en krone tilbage. Hendes børn var stadig ikke rigtig modne og havde ikke taget sig sammen til at arbejde. På et tidspunkt overvejede hun at sælge den resterende jord for at give lidt til hver af dem, men slægtninge stoppede hende. Børn, der ikke vokser op, fejler i spil og derefter stoler på deres forældre, vil altid træde vane. Du må lade dem være uafhængige, lad dem stå på egne ben, beskyt dem ikke for evigt på den måde, sagde en nabo, hvilket vækkede hende. En gang, da hun var alvorligt syg og sengeliggende, indså hun først, hvor meget hun hidtil havde forkælet dem. Svigerskatterne skændtes om at passe svigermor. Datteren boede langt væk, så kun sønnerne stod for at organisere tingene. Men nu skændtes de om, hvem der skulle passe mor på hvilke dage, og hvem der skulle betale hospitalsregningerne. Så lagde de ansvaret på den, som moderen havde lånt flest penge til. Nogen sagde, den yngste søn har boet hos mor i mange år og har fået jorden, så han skal passe mor. Datteren, der bor langt væk, er ligeglad, for hun har en gyldig grund. Mor lå her, og de 4 børn kunne ikke dække hospitalsregningen for et par dage. Tanken om hendes ensomme alderdom fik tårerne til at trille ned af hendes kinder. Der var én ting, hun aldrig havde fortalt dem om. Opsparingen på et par 100.000 kroner, som deres far havde efterladt hende. Hun havde tænkt sig at dele pengene mellem børnene, når hendes helbred svigtede, og hun var tæt på sin sidste dag. Men i lyset af denne situation fandt hun, at det ikke var nødvendigt. Efter sygdommen havde hun ikke længere til hensigt at nævne pengene. Af og til bad hun sin søster om at køre hende til banken for at hæve renter, og hun brugte pengene til at dække sine udgifter under sygdom. Med en sum penge i hånden kunne hun selv tage initiativ til at betale sine hospitalsregninger. Gennem søsteren spurgte børnene ikke, hvor moderen fik pengene fra, men når hun sagde, hun havde lånt penge, spurgte de ikke yderligere. Hun havde engang troet, hun var en egoistisk mor, når hun lod sine børn kæmpe uden at hjælpe dem. Men efter et par hospitalsbesøg minte hun, at hun ikke tog fejl. Hun havde solgt jord og brugt sin opsparing til at hjælpe dem mange gange, men de vidste ikke, hvordan de skulle stå på egne ben. Var det hende, der tog fejl, eller dem? Nu valgte hun at rejse, mødes med venner, dyrke sport og tage danseundervisning, som hun kunne lide. Mange mennesker snakkede og sladrede, men hun ignorerede det hele. Hun skulle leve for sig selv, hun skulle nyde sit eget liv. Mine kære seere, forvent ikke, at det sidste princip ældre mennesker bør huske. Forældre bør ikke bekymre sig for meget om deres børns private anliggender, og de bør heller ikke læne sig tilbage og forvente, at børnene skal passe på dem og støtte dem. Som uafhængige individer bør vi tage ansvar for vores eget liv og helbred, samtidig med, at vi mindsker afhængigheden og byrden for vores børn. Når forældre er for afhængige af deres børn, kan det føre til øget træs og byrde for børnene, hvilket igen kan påvirke deres liv negativt. Derfor bør vi gøre vores bedste for at løse vores egne problemer. Selvfølgelig har forældre også brug for støtte og omsorg fra deres børn, men kun i et passende omfang for at undgå at skabe besvær eller påvirke børnene negativt.
Derudover kan ældre benytte sig af plejetjenester fra samfundet. For det fjerde. Gør ingenting. Fru Hanne og hendes mand giftede sig sent i livet, da de begge allerede var oppe i årene. Efter flere års ihærdige forsøg og behandlinger, hvor de søgte alt tænkelig hjælp, blev fru Hanne endelig mor til en lille pige, som de kaldte Line. Som navnet antyder, forgudede hun sin datter. Hun elskede Line overalt på jorden. Men denne moderkærlighed var så intens, at fru Hanne næsten levede sin datters liv for hende. Fra barnsben til voksen fulgte Line kun sin mors anvisninger. I kærlighedens navn fratog fru Hanne sin datter al uafhængighed og selvstændighed. Hun kørte personligt sin datter til og fra skole hver dag, fra folkeskole til gymnasiet. Da det var tid til at vælge universitet, styrede hun også Line mod et studie, der var nemt, tæt på hjemmet og tæt på mor. Og når Line var færdiguddannet, ja, så ville mor nok også klare den del. Mange i familien sagde endda, at selv efter Line blev gift, ville fru Hanne følge hende tæt for at hjælpe med alle hustruens pligter og for at være tæt på sin datter. Før Line stiftede sin egen familie, havde fru Hanne og hendes mand talt om at købe en fuldt udstyret lejlighed lige i nærheden af deres eget hjem. Denne lejlighed gav de til parret som bryllupsgave, og fru Hanne overtalte svigersønnen til at flytte ind i den efter brylluppet. Hver dag kom hun hen til parrets lejlighed, gjorde rent, ryddede op og lavede mad til dem. For som hun sagde, du har aldrig skulle gøre den slags, min skat. Hendes datter fik hjælp til det mindste, så selvom hun havde sin egen familie, var hun stadig fuldstændig afhængig af sin mor. Når hun kom hjem fra arbejde, sad hun bare klar ved middagsbordet, som mor allerede havde dækket smukt. Selv datterens beskidte tøj tog fru Hanne proaktivt med hjem for at vaske for hende. Men efter den første tid begyndte svigersønnen Frederik at føle sig utilpas med sin svigermors alt for hyppige tilstedeværelse i deres hjem, da det påvirkede parrets privatliv. Han fortalte sin kone, at hun måtte lære at tage ansvar for deres eget liv, og at hun ville skulle tage sig af deres børn, når de kom, og ikke kunne være fuldstændig afhængig af sin mor. Frederik mødtes med sin svigermor og talte med hende om, at han og Line selv ville klare deres liv. Line, dels fordi hun forsvarede sin mor, dels fordi hun var så vant til moderens hjælp, var uenig med sin mand. Fra det tidspunkt opstod der konflikter mellem ægtefællerne. Da fru Hanne ikke længere direkte kunne styre husholdningen for sin datter, sendte hun sin egen hushjælp over til parrets hjem. Hver gang Line skulle besøge svigerfamilien, tog fru Hanne hushjælpen med for at hjælpe Line med at rydde op og lave mad. Tilmed ved hver eneste ferie og højtid forberedte hun gaver til alle medlemmer af svigerfamilien, så Line kunne blive godt lidt af alle. Hver gang Line skulle hjem til sin mands familie, ringede fru Hanne i forvejen og talte pænt med svigerforældrene, så de ville have forståelse for, at hendes datter var lidt uerfaren med huslige pligter i svigerhjemmet. Svigerfamilien var i starten høflig, men med tiden følte de sig utilpas med fru Hannes indblanding. Hendes datters lykke blev ustabil som følge heraf, hvilket gjorde fru Hanne dybt ulykkelig. Fru Hanne betroede sig om sine familieproblemer til fru Henriette, en lokal mægler og rådgiver i naboslaget, og bad hende om hjælp. Efter at have lyttet til historien, forklarede fru Henriette roligt for fru Hanne, hvordan hun havde grebet alt for meget ind i sine børns privatliv. Hun talte om, at forældre har pligt og ret til at elske, passe, opdrage, pleje og beskytte deres børns juridiske rettigheder og interesser, men samtidig er det afgørende at respektere børnenes egne meninger, så de kan udvikle sig sundt, fysisk, intellektuelt og moralsk og blive ansvarsfulde voksne, der bidrager positivt til samfundet. Forældres kærlighed og omsorg er uvurderlig, men fru Hannes måde at elske på var desværre ikke hensigtsmæssig. Hun elskede sin datter så meget, at hun ikke ville give hende hendes eget liv tilbage, men nærmest levede det for hende. På et bestemt tidspunkt i livet har børn brug for at leve deres eget liv for at kunne modnes. I stedet for at holde sine børn tæt ind til sig eller leve deres liv for dem, bør enhver far og mor opdrage og træne deres børn fra en ung alder, så de kan blive selvstændige og stå på egne ben.
Kun på den måde kan de overvinde livets vanskeligheder og storme. Fru Henriette mødtes også med Lines mand, Frederik, for at hjælpe ham med at vise forståelse for sin svigermor. På grund af deres vanskeligheder med at få børn, havde Lines mor forkælet sin datter i overflod fra barnsben. Hun fandt glæde og lykke i at passe og pleje sin datter. Selvom hendes dybe indblanding i parrets liv måske havde fået Frederik til at føle, at deres private rum blev krænket, så udsprang det for hendes store kærlighed til sin datter. Takket være fru Henriettes velbegrundede og følsomme analyse, justerede fru Hanne gradvist sin måde at vise omsorg på. Weekenden bad hun sin datter komme hjem til sig, men i stedet for at servicere Line, vejledede hun hende i madlavning og huslige sysler, så hendes datter langsomt kunne mestre de huslige opgaver. Mine kære seere, en af de bedste måder at opretholde et harmonisk forhold til ens voksne børn, er at lade være med at gøre noget. Det betyder, at ældre forældre ikke bør blande sig for meget i deres børns privatliv, deres beslutninger, planer eller familieliv. Dette er ikke ensbetydende med, at man er ligeglad med sine børn. Tværtimod, børnene har brug for plads, frihed og selvbestemmelse til at håndtere deres egne anliggender. Kun på den måde kan de modnes og vokse som individer. Når forældre forsøger at kontrollere deres børns liv for meget, vil det uundgåeligt føre til konflikter og stridigheder. Selv med de bedste intentioner vil børnene opfatte det som overdreven indblanding. Derfor er det afgørende for forældre at anerkende og støtte børnenes ret til at leve deres eget liv og træffe deres egne valg. Og i den sidste del af dagens video vil jeg invitere jer til at lytte til en historie om hjemmet. Min far bad mig tage ud til min barndomsby for at levere en bryllupsinvitation til min yngste bror, Ut, hos onkel Tuan sidst i næste måned. Onkel Tuan har været min fars bedste ven siden ungdommen og boede tæt på vores gamle hus. Så jeg fik lejlighed til både at ordne en familieanliggende og mødes med nogle gamle gymnasievenner til en kop kaffe. Min far var lærer i vores hjemby, men flyttede senere til provinsbyen for at arbejde som embedsmand. Efterhånden tog mine søskende og jeg også til provinsbyen for at studere på universitetet, så mine forældre besluttede at sælge huset i hjembyen for at købe jord og bosætte sig der. Hjembyen ligger kun omkring 40 kilometer fra vores nuværende sted, men min familie besøger den sjældent. Der er ikke mange slægtninge tilbage, så kun ved mindedage for afdøde familiemedlemmer tager min far dertil og tager hjem igen samme dag. Vores gamle familiehus er siden solgt 3-4 gange og har nu omdannet til en luksuriøs restaurant. Mange af de gamle naboer i kvarteret har enten solgt eller udlejet deres huse for at flytte andre steder hen. Dette område er nu et travlt kvarter, fyldt med trendige butikker, restauranter og hoteller. Kun onkel Tuans hus har bevaret sin oprindelige skikkelse. Huset har en gammel, klassisk arkitektur med gulnet maling, der ligner efterårets blade og ligger skjult midt i den grønne have, næsten uændret fra for årtier siden. Imens har resten af kvarteret gennemgået enorme forandringer. Mine gamle venner er også, takket være turismeboomet, blevet ejere af barer, restauranter og hoteller. Selv de mindre succesrige driver egne butikker. Da vi sad på caféen, sagde hej, en gammel nabo og nu ejer af en restaurantkæde. Hvis dine forældre ikke havde solgt huset så tidligt for at flytte til byen, ville det i dag være mange millioner kroner værd. Dit nuværende hus kunne knap nok købe et af dem. Jeg følte også et stik af beklagelse, da jeg hørte det. Dengang solgte min far hele huset og jorden for hvad der svarer til en beskeden som gulv, en stor grund på landet for et lille bitte hus i byen. Men jeg trøstede mig selv. Det var trods alt tæt på min fars arbejdsplads, da han var i embede, og mine søskende og jeg fik bedre muligheder for at studere. Det var hans fremsynede beslutning, der gjorde, at mine søskende og jeg havde så meget nemmere ved vores uddannelse og karriere senere hen. Min søster dimitrerede fra Økonomiuniversitetet og havde mulighed for at studere videre. Hun arbejder nu for en multinational koncern. Min yngste bror, Ut, fik endnu mere uddannelse og er nu doktor og bor og arbejder i udlandet.
Selv fik jeg også en grundig uddannelse af min familie og arbejder nu som underviser på et universitet tæt på hjemmet. Alt i alt fortryder jeg ikke meget. Generelt set er det hele faldet på plads. Mens vi talte om ejendomsmarkedets voldsomme forandringer, kom jeg pludselig i tanke om onkel Ton og spurgte hej. Kan du stadig huske onkel Tons hus lige ved siden af vores gamle? Ham den skøre Ton, mener du? Hvorfor kalder du ham skør? Jeg mødte om her til morgen, og vi snakkede. Han spurgte meget opmærksomt til min familie og lovede en dag at deltage i Uts bryllup og besøge min far. Jeg mener skør på en anden måde i forhold til jord og huse. I vores gamle kvarter har alle enten solgt eller udlejet for at tjene penge, men han klamrer sig stædigt til det enorme stykke jord og det gamle forfaldne hus. Hvis han solgte det nu, ville han mindst få en formue, og selv hvis han kun lejede det ud som erhvervslokaler, ville han tjene 100.000 kroner om måneden. Men han holder bare fast og vil hverken sælge eller udleje. Jeg vidste kun, at onkel Ton var en fremragende kalligraf og havde et erhverv med at gravere inskriptioner på horisontale plakater og parallelle vers. Når der var en særlig begivenhed, kom folk, der kendte hans ry, ofte til hans bod for at få råd og anmode om hans skrift. Hans viden om klassiske skrifter og gamle tekster var uovertruffen. Min far, da han tidligere var litteraturlærer i hjembyen, havde mange gange opsøgt ham og bedt ham forklare visse tankdigte, så han kunne forstå dem i dybden og med finesse, før han underviste sine elever. På grund af min fars ædelhed og ydmyghed holdt onkel Twan meget af ham og betragtede ham som en nær ven. Onkel Twan har en kone og 3 sønner. De 2 ældste sønner er gift, har etableret sig og arbejder i den anden ende af landet. Den yngste søn er endnu ugift og arbejder som ansat tæt på hjemmet og bor hos ham. Hans kone har været sengeliggende efter et slagtilfælde i næsten 3 år, og han har også færre opgaver, da folk, der anmoder om kalligrafi, er sjældne nu, ikke så mange som før. Derfor kan man sige, at onkel Torns familie har det økonomisk svært. Hjemme til aftensmad fortalte jeg om situationen i det gamle kvarter, og benyttede lejligheden til at spørge lidt mere om vores gamle nabo, hr. Petersen. Hvorfor arbejder hr. Petersen så hårdt og sælger ikke bare sin jord eller lejer den ud for at få penge til at klare sig? Min far svarede eftertænksomt: desværre kan den jord ikke sælges. Der er så mange hensyn at tage. Han fortsatte. Hr. Petersens forældre havde 8 børn. Hans yngre søskende stiftede alle familie og flyttede hjemmefra. Hr. Petersen var den ældste søn, klog og velbevandret i familietraditioner, så hans forældre gav ham ansvaret for at bo i forfædrenes hus, tage sig af dem i deres alderdom og varetage slægtens mindeceremonier. Den måtte absolut ikke sælges. Men da forældrene døde, havde 2 af hr. Petersens brødre, lad os kalde dem Erik og Søren, oplevet forretningsmæssige fiaskoer, oparbejdet massiv gæld, og deres børn var faldet i spildafhængighed. De havde mistet alt. Eriks og Sørens børn opfordrede deres fædre til at presse hr. Petersen til at sælge jorden og huset, så alle kunne få en del og købe et nyt sted at bo. Men de 5 andre søskende var uenige i dette forslag. De insisterede på, at kun hr. Petersens familie skulle eje og forvalte huset, som forældrene havde ønsket. Erik og Søren slæbte sagen i retten for at få ejendommen delt, men de fik ikke opbakning for resten af søskendeflokken. Derfor boede Petersen til sidst stadig på den store ejendom, selvom ejerskabet formelt set var delt mellem alle søskende. På grund af denne besværlige retssag ønskede hr. Petersen ikke at leje en del af huset ud for at få ekstra indkomst. Da hans yngste søn blev gift, rådede han ham også til at finde jord et andet sted og bosætte sig der. Han sagde, at efter hans og hans kones død skulle huset og grunden fungere som et familiemindested, som ingen skulle eje privat eller sælge. Da jeg hørte historien om hr. Petersens familie, forstod jeg bedre, hvorfor hans hus stadig stod intakt gennem tiden, selvom hele kvarteret nu var forandret. Jeg blev pludselig træt af uenighed mellem søskende og forældres arv, der ikke var tydeligt fordelt. Min far var dengang heldigvis enebarn i familien, så efter mine bedsteforældres død kunne alle beslutninger om at bo, sælge eller de bort
træffes og afgøres hurtigt og uden indblanding fra nogen. Efter min lillebrors bryllup blev vores familieliv temmelig forstyrret af tilstedeværelsen af min svigerinde og min lillebror. Mine ene vaner med at bevæge mig og klæde mig i huset begyndte at ændre sig. Ingen flere shorts eller bare overkrop, som jeg var vant til. Nu skulle jeg iføre mig lange bukser og en t-shirt, så snart jeg trådte ud af mit værelse. Vanen med at diskutere samfundsforhold med min far under middagen forsvandt også helt. Selvom vi vidste, at de kun ville være her i et par dage, før de rejste tilbage til udlandet for at arbejde, forstyrrede det alligevel min kone og jeg i vores daglige rutiner. I weekenden samlede mine forældre hele familien til en hyggelig sammenkomst for alle svigerinder og svogre. Det var også et familieråd, da min lillebror og hans kone skulle flyve tilbage til udlandet søndag. Det var nok længe siden, vi 3 søskende sidst havde spist et familiemåltid sammen. Efter den varme og hyggelige middag blev bordet ryddet, og nevøerne og niecerne gik ind i stuen for at se fjernsyn. Min far inviterede alle familiemedlemmerne til at sidde ned for at diskutere familieanliggender. Min far sagde: "Min ældste datter er godt gift og har et stabilt hjem. Min yngste søn har de bedste økonomiske forhold og ved endnu ikke, om han vil bosætte sig herhjemme. Det er kun min kone og jeg, der bor her med forældrene. Min kone og jeg bliver ældre, og vi ved ikke, hvad morgendagen bringer. For at undgå, at I søskende havner i en akavet og besværlig situation, ligesom vores gamle nabo hr. Petersens familie, har min kone og jeg besluttet at oprette et testamente, hvor vores 3. søn arver al vores jord og ejendom. Han vil så have ansvaret for at tage sig af os, indtil vi går bort. Hvad synes I om det?" I et øjeblik blev hele familiestemningen stille og tung. Hvis ikke det havde været for lyden af børnenes tegnefilm fra stuen, ville det have føltes, som om tid og rum var stivnet. Så i det øjebliks stilhed tog min storesøster ordet først. "Jeg er en gift kvinde, har mit eget hjem, og min nuværende formue er også rimelig. Jeg er enig i jeres beslutning, far, og overlader det hele til min bror." Min lillebror var enig. "Min kone og jeg bor langt væk og bliver måske i udlandet for altid. Lad det hele gå til vores bror, ikke? Lige nu stoler vi kun på, at min bror og min storesøster tager sig af mor og far, når de er syge og gamle. Min kone og jeg vil så sende lidt ekstra hjem for at hjælpe med at aflaste dem." Min kone og jeg vidste ikke, hvad vi skulle sige, og tav bare. Men det virkede som om i denne dæmpede atmosfære, at alles øjne var lidt fugtige, og vi var alle bevægede. Forældrenes beslutning om at oprette et testamente og efterlade mig ejendommen som en klar forebyggende foranstaltning for fremtiden, føltes på en eller anden måde som en lille krænkelse af følelserne mellem os søskende. I aften tager min store søster hjem igen, og i morgen middag flyver min lillebror. Mine søskende og jeg begynder et nyt kapitel i vores liv. Tak fordi I lyttede med, kære seere. Hvis I fandt denne video nyttig, så giv den venligst et like, abonner på kanalen Tusindvise Tanker og del den gerne med andre. Vi vil også meget gerne høre jeres tanker og kommentarer nedenfor. På gensyn i den næste video. Mange tak.